Der lige en mikrofon hen til munden. Så, hvor kommer du fra? Slangerup. Slangerup. Jo, så nu er 400 kvinder og piger, de skal begynde at skrige. Og jeg er også nødt til at spørge jer, hvor længe har I øvet jer? Vi starter nede i skolen, ikke? I starter nede i skolen, ikke? Det er omkring. Og 7. del, har det noget med klassetrin at gøre, eller? Ja. Det er vores klasse. Tættere på. Det er vores klasse. Det er jeres klasse. Så har I øvet jer i 7 år, eller? 7 minutter. 17 år vi øver. Så I er rigtig gode. Ja. Hvem bruger navn? Skal I lige have en pause ude bagved, så I lige kan diskutere, om I er gode eller ikke gode, eller? Vi er gode. Vi er gode. Nå, nu bliver det hurtigt overtalt. I er gode. Det bestemmer. Hvor gode er I? Det gælder for tisen, den er 15. Så er I oppe på 15. Ja. Og er der nogen af jer, der har kærester? Nej. Nej. Det forstår man slet ikke. Og ved du hvad, mens I lige står der, så skal jeg lige ud og snakke med en pige herude. Fordi at, der kom lige en tværgående beslutning her. Jeg spurgte, om de havde kærester, og de sagde nej, men det mente du ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er mor til en af dem, og jeg tror, at der ligger lige nu. Undskyld. Nå. Se, nu er det godt nok talent, vi snakker om, men jeg skal lige have det på plads. Her står mor til, hvem er jeg? Jeg er ked af det, mor, men de vil altså ikke kende Søtter lige nu. Fordi du skal, altså, jeg kan godt forstå det her om, at du siger, at de har kærester, og hvis man er rigtig superstjerne, så er man selvfølgelig ikke kærester, fordi når man kører over i nabobyen, så har man... Det er jo ikke så godt med kærester, når vi skal ud og... Jamen mor, jeg ved godt, du vil gerne have den ene foræret væk, men de er ikke så, og der er mange kvinder derovre, det kan godt blive farligt. Jakob. Så 7. del, vi skal høre, hvad er det egentlig, jeg skal lave? Vi skal synge. Vi skal synge. Vi glæder os. Har I på samme fornemmelse som jeg, at det her, det bliver lidt spændende? Fordi når jeg spørger dem, hvad de skal lave, så står de og kigger på hinanden og siger, vi skal synge. Og vi skal også danse lidt. Men jeg glæder mig. De næste 2 minutter, de er i hvert fald jeres, og kameraet står derude. 2 minutter? Og mindst 2 minutter. Rent faktisk, så kan I godt få 3 minutter. Udfyldt det godt. 2 minutter. Her er 7. del. Det er en meget stolt historie om en mand ved navn Skipper Bent, som er skiftelæs ubemødt klient. Skibet sang ude fra München, der kom en kæmpestor og stod af skib til Pindebrænde, og bølgerne de sprøjtede, og han var ved at drukne. Men en stor lys kom herfra, og lysene han var reddet, og Skipper Bent han blev dem, han var en tapper sømand, og Skipper Bent han blev dem, han var en tapper sømand. Og på bredden stod jomfru og reddede ham i land. Hun var det her land, en slags mand, hun var jo ondskabens selv. Og det gik roligt galt, hun var kannibal, og puttede ham i gryden, og slikkede sig om munden, og han grinede, ha ha ha. Og Skipper Bent, han blev dem, han var en tapper sømand. Og Skipper Bent, han blev dem, han var en tapper sømand. 7. del. Var I færdige, eller? Ja. Det så sådan ud. Lige inden I skal have en stor karsel, så skal jeg skal lige snakke med pigerne herovre. Er det okay? Når vi kender dem ikke, de følger bare efter os. Vi kender dem overhovedet. Jeg skal lige høre dig. Den der sang der, er det sådan en, at der får en pige til at skrige helt vildt og sige, jeg elsker jer. Jeg har fået dine børn. Den der Skipper Bent, det lød som om, I skulle prøve at sætte den over til Nick og Jay og sige, det her, der har I misforstået en dag tilbage og alt det der. Det er fuldstændig det. Skipper Bent, det rykker. Det er det nye. Hvis det er en succes i Sangerup, så virker det på nationalplan 40.000 CD og så videre. Det er altså slag, der starter med. Men jeg er nødt til lige til allersidst at få at vide,
Er det mor, der har ret, eller er det jeg, der har ret? Har I en kæreste, eller har I ikke en kæreste? Vi har mange kærester. Jeg er ikke nogen stadigvæk. Jeg har ikke nogen kæreste, siger de begge to og kigger over på flokken af piger derovre. Og allersidst, så skal vi lige vise jeres bryster. Det lød frækt det der, men det var ganske sobert, fordi vi skal lige have Mads til at blive rigtig glad. Det var Mads. Mads, det er ham, der står over i buret derovre. Han bliver hentet lige om et øjeblik, men vi skal bruge ham i 5 minutter mere. Giv 7D en ordentlig klapsalve. Mine damer og herrer, vi er nået vidt om